Hej, velkommen til Korea og til Lucas Hope, mit hjem for de seneste 9 måneder og de 3 næste måneder. Jeg har lyst til at vise jer lidt rundt, så I har en fornemmelse af, hvad der sker ombord og hvad jeg oplever. Så I kan komme med op. Velkommen indenfor. Det her er vores reception, så når man kommer ind, så kan man blive velkommen her. Og her kan vi også tage flyers, som vi deler ud rundt om i byerne. Det her er vores spisesal, hvor vi spiser morgenmad, middagsmad og aftensmad. Og det foregår rimelig kantineagtigt, hvor man tager noget mad. For eksempel er det frokost lige nu. Så i dag der har vi ris, altid ris, vi elsker ris. Og kylling. Så jeg tager lidt ris og kylling. Og så er der salatbar herude, hvor vi har vores, det hedder Staff Lounge. Og her hænger man lidt ud med hinanden. Det er lidt mere privat, så alle gæsterne må ikke komme herind. Så vi kan slappe af og se film og snakke og læse bøger osv. Og det sidste sted, jeg vil vise jer, er vores bibliotek. Herinde skal man være stille, men her kan man læse bøger og også bare have sin stille tid med Gud. Det her det er en af vores mindre møderum. Vi kalder det for Lucas Lounge, og herinde har vi ofte vores store måltider, så når folk kommer til middag eller til et frokostarrangement, så sidder de herinde rundt om bordet. Dette sted er et meget dejligt sted for mig, fordi at dette billede er fra Danmark, og Lucas Hope sejlede fra Danmark i 2009, så rigtig mange mennesker ved, hvor Danmark er, så det er fedt. Men jeg vil vise jer en del af vores kirke, og der hvor vi har morgenandagter og hvor vi har de større events. Det sted kalder vi for Hope Theater. In your presence, in your power, awakening. Det her er min arbejdsplads. Boghandlen, det offentlige dæk, det er 4. Og her tilbringer jeg mange af mine timer. Ja, I kan komme med og se hele dækket og få en fornemmelse af, hvad gæsterne kan få lov at se, når de kommer ombord. Velkommen til mit værelse. Jeg vil lige vise jer lidt rundt. Det er et lille sted, jeg bor. Det her er min seng. Og alle de hilsner og billeder, jeg har, så jeg ikke glemmer jer. Min hylde. Vi bor 4 herinde. Vores lille reol. Og så har vi en håndvaske og et spejl. For at I sådan kan få en fornemmelse af størrelsen, så går jeg lige ud af rummet, og så kan I se, det her er døren, og det er ind, så det er ikke så stort. Vores vaskerum. Jeg er så privilegeret, at jeg har folk, der vasker mit tøj her i de her kæmpe maskiner. Og når jeg skal
forskellige farver, vi skal putte i. Til slut kan I få lov at se en lille runde af, hvor vi er lige nu i Sydkorea. Vi er omkring 2 timer fra centrum, men det er alligevel en lille by, så det er næsten ligesom bare at være hjemme i Gjern. Jeg håber, at I har fået en lidt bedre fornemmelse af, hvor det er, jeg lever lige nu. De næste 2-3 måneder, inden at jeg kommer hjem igen. Hej hej! Feeling the light to delight myself in